Ja, det er Huidon, a.k.a. Huidabdai Hangalajin, a.k.a. ifølge de andre hav. Jeg opdaterer mig i aften. I fremtiden, ikke også? Der bliver no wife, no chicks, no girls. Jeg, Huidon, a.k.a. Huidabdai Hangalajin, snart Hangalamuri, a.k.a. hav, siger, jeg vil blive præst. Og grunden er, at når man er præst, der får man penge, ligegyldigt hvor man går. Man får god mad, ligegyldigt hvilken familie man bor ved. Og man får gode sovesteder. Og derfor... Og du får respekt. Jeg får respekt. Og af Vietnamese family får jeg respekt. Og derfor giver jeg slip på chicks, girls and fat chicks in my life. Og ikke misbrug børn i mit liv. A.k.a. Jeg er færdig. Huidabdai Hangalajin, a.k.a. Huidon, a.k.a. ifølge til de andre hav. Hui out. Ja. Okay.